Hallo. Det er John igen. Vi er hjemme. Og sidder og lytter på noget Ibiza Psyko Trance musik. Så vi er en der er ikke så mange smøger tilbage. Jeg har lige lavet en stor. Jeg får pusset vinduerne. Det skal ikke være så lang video. Det er hvad jeg sidder og laver nu her. Go! Send mig en smøg. Den her video skal ikke være mere end 2 minutter lang. Ja, okay. Det var bare en lille aftenhjul.